Hej og velkommen til min video. I ved jo alle sammen, at jeg har lagt en ny video op omkring min nye serie, der skulle komme her i morgen. Den bliver lige lidt forsinket. Som sagt, der er lige nogle ting, der skal falde på plads og sådan noget, så i hvert fald så, hvis den nye video, jeg har lagt ud, den får 20 likes, så laver jeg en part 2, og husk at like den, hvis I kan lide den. Så ses vi i hvert fald i min næste video. Men som sagt, så hvis den får 20 likes, så laver jeg en part 2, og så får jeg at vide, hvornår den løber af stablen, og kommer ind på min kanal. Så husk at like, og hvad I ellers vil gøre ved, så ses vi i næste video. Hej hej!